Hej YouTube! Det her, det er War for Pets. Det er en kanal, hvor at vi viser, hvor man kan få companions, mounts og pets. Og hvor man kan få dem henne, og ja, hvor mange guld de koster. Og hvordan de ser ud og så videre. Ja. Og i dag skal vi starte med at finde sådan en grøn tiger, som vi ser her. Og den findes lige her på Glimmerdor, og så inde i Felwood. Og så lige her, lige der hvor jeg er nu. Og så når jeg ser den ud, det er Vinas Kitten. Den er grøn. Ja. Lad os tæmme den. Den er meget flot. Den er speciel. Altså i forhold til, at det er en kat. Så den er sådan lidt speciel. Og hvis man lægger godt mærke til det, så skinner den helt. Nu gør den ikke. Hvor fanden blev den af? Hallo? Den er lige foran dig. Hallo? Du går op i den nu for helvede. Nå. Nå, ja. Men Man kan ikke se den, når den er synlig. Ja. Det var den her gang for War for Pets. Vi ses næste gang. Yep. Kan du sige farvel? Kan du sige farvel? Ja, kan du sige farvel? Kan du sige farvel? Bye. Farvel.